video! Inden den her video lige starter, så vil jeg simpelthen lige sige endnu en nyhed. Jeg ved godt, at der er kommet nyheder de sidste par dage i mine seneste videoer. Men jeg har simpelthen lige launchet noget nyt merchandise igen. Eller, det er ikke nyt merchandise som sådan. Det er faktisk gammel merchandise, som egentlig bare kommer tilbage. Jeg har simpelthen lige launchet mine Dunex bamser igen. Bedste af dem er her også, by the way. Han har lige et par ord at sige om mine bamser. Det er seriøst de bedste bamser. Jeg vil ønske, at jeg havde 100 af dem. Mega god. Skynd jer at købe den. Link i beskrivelsen. Altså, der er jo sådan set 100 af dem dernede. Er der? Vi ses. Festaben, han er simpelthen på vej allerede nu ned og hente sin bamse. Hvis I hopper ned på linket lige ned i beskrivelsen, så kan I simpelthen også hoppe ind og få en bamse. Og ja, det her det er en hashtag-reklame for mig selv. De har været længe undervejs i hvert fald. Det er nogen, som vi gerne ville have haft på lager i lang tid nu. Og de er endelig kommet på lager igen. Det er super, super fedt. Jeg har virkelig også bare efterspurgt dem meget. Så ja, hop ind og tjek det ud i hvert fald. Link lige ned i beskrivelsen. Og lad os så komme i gang med den her video. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny Minecraft-video her på kanalen. I dag så sidder vi endnu en gang inde på Omega-serveren. Og hvis I ikke kender Omega-serveren, og hvis I ikke har set nogle videoer herindefra endnu, så er det egentlig bare en Minecraft-server, hvor vi ligesom går all in på at bygge de vildeste ting ind på serveren. Altså det vil sige, I kan allerede nu se det i baggrunden af her, hvor jeg står. Vi har en kæmpe sugarcane farm, vi har en kæmpe mob farm, vi har en automatisk, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal kalde den der maskine bag mig, men det er i hvert fald en, der giver weed og, den giver kartofler og gulerødder og blomster og alt sådan noget der. Prøv at høre, det er sådan en kæmpe maskine, eller den er faktisk ikke særlig kæmpe, men den giver rigtig, rigtig godt i hvert fald. Så har vi en pumpkin farm derover. Vi har en ny farm, som jeg faktisk ikke har vist før. Det er altså noget, som jeg har bygget off-cam, og det er det, som vi skal prøve lige at vise frem i den her video blandt andet. Men det er i hvert fald en iron farm, så det er mega nice, og den virker voldgodt i hvert fald. Nat, du skal... Hvad laver Nat? Nat, hun kommer... Ah, hjælp! Hjælp, jeg bliver overfaldet! Hjælp, hvad foregår der? Vi skal lige have ud med skraldet her. Derudover så har vi altså også en kæmpe kaktus farm, som egentlig skal blive større. Det er ikke rigtigt, fordi den giver særlig meget kaktus. Eller den giver godt med kaktus, men det er altså slet ikke nok til den farm, som jeg har herover i hvert fald, som er min XP farm. Og den har jeg simpelthen også bygget. Bag min XP farm, så har vi en kæmpe bambus farm, som også giver, bambus, og det er ligesom brændstof til min XP farm. Og det har vi altså vist i forrige afsnit og sådan noget der. Forrige afsnit igen er ret sikker på. Heroppe der har vi en villager breeder, og der er simpelthen spawnet sådan en her. Den skal ikke være der. Og jeg er ret sikker på, at hver gang jeg slår til den her, så ender jeg altid med at dø. Hjælp! Åh nej. Vi skal lige have noget healing igen. Sådan der. Vi flyver lige hurtigt herover, og så skal vi altså have noget healing, fordi sådan en iron golem der, den er altså rimelig voldsom, når man lige skal nakke den. Så jeg tror lige vi flyver lige op igen og håber på, at jeg ikke... hvad sker der nu? Kommer den herned? Hej Manga. Ja, okay. Hej med dig. Ej, jeg faldt nedover. Ups. Vi skal lige op igen, og kan vi lige lande her? Sådan der. Hvad hvis vi hakker den ud over kanten? Det kan vi ikke. Vi dør! Et HP! Okay, vi skal lige lande ordentligt her, fordi ellers så dør jeg rigtig meget. Okay, sådan der. Vi er så også kun level 7. Det er sådan lidt lige meget. Det er lige før, jeg skal prøve at vise jer, hvor meget XP der er inde i den her farm. Jeg er ret sikker på, at jeg har stået lidt af FK i hvert fald. Jeg har ikke taget XP fra den i lang tid. Jeg har faktisk udvidet den lidt. Den er faktisk blevet gjort anderledes. Det skal jeg lige prøve at vise jer bagefter. Det har jeg faktisk arbejdet på. Det har jeg fuldstændig glemt at sige. Vi dør. Det var close på, at vi døde. Lol, jeg fik et hoved fra den. Lol. Okay, det er mega, mega nice. Jeg tror lige, vi lægger det her hernede. Vi rydder også lige hurtigt op i mit inventory, fordi det er fuldstændig rodet til. Men i hvert fald, inden vi lige tager et kig på den her iron farm her, så tænker jeg lige, at vi dagens subscriber simpelthen kommer op på skærmen lige her. Hvis man godt selv tænker sig at poppe op og få et shoutout op lige dagens subscriber, så kan man lige skynde sig ned og trykke på ham der knap, så det kunne være mega fedt, hvis I har lyst til det. Det vil være virkelig, virkelig fedt i hvert fald. Skynd jer lige ned og abonner. Og mens jeg er dernede, så smider jeg gerne et kæmpe like på den her video, hvis I gerne vil se mere inden for Omega. Men drenge og piger, den her iron farm her, den fungerer i hvert fald på den måde, at der ligesom er tre villagers, som I kan se. Der er to villagers her, som er, det er altså grund til, at de ser lidt anderledes ud end den anden villager, det er fordi, det er sådan nogle ørken villagers. Men der er i hvert fald tre villagers, og så en zombie i midten. Og så er der simpelthen, zombien står i vand, så den selvfølgelig ikke brænder. Jeg ved ikke lige, hvorfor den holder en string. Det er sådan lidt ligegyldigt, om den holder noget eller ej. Den har også et nametag, men jeg tror faktisk, at det, at den holder noget, det gør også, at den ikke despawner. Er jeg ret sikker på. Men jeg har givet den et nametag i hvert fald, så den ikke despawner. Og den står i vand, så den ikke kan dø. Og så er den guldsko på her lille match. Det er der ikke lige for. Jeg tror, jeg har taget zombie ned fra den der mob drop, eller hvad hedder det, mob farm. Og der er nogle gange nogle zombier, der ligesom lander dernede, der har armor på, og så dør de altså ikke af det der fall damage, som er. Og det er nok fordi, at ham der, han har haft, sådan nogle featherfalling sko på, at han ikke er død. Og derfor så har jeg transporteret ham herop. Men i hvert fald, så fungerer det sådan, at der er tre villagers. Det fungerer sådan, at det er en village. Når der er tre villagers og nogle senge og sådan noget der, så er det simpelthen, altså så er det en betegnelse en village. Så det der, det er simpelthen en village. Og så er der en zombie, der gør dem lidt bange. Og når en zombie er inden for rækkevidde af en villager, så er det, at der spawner iron golems. Og grunden til, at de gør det, det er fordi, at de ligesom er i fare. Altså villagersne, de er i fare. Og så spawner der iron golem, og den eneste sted, som en iron golem kan spawne her i den her luft, altså i luften, det er simpelthen ned i det her vand her. Jeg tror faktisk godt, de kan spawne oven på det der, men jeg tror måske også, de skal have 2x2 områder for at spawne. Så de kan ikke spawne oven på det der. Men ja, det eneste sted, de kan spawne, det er ned i det her vand her. Så hver gang der spawner en iron golem, så falder de, der skulle jeg ikke have trykket. Så falder de simpelthen ned i det her vand, eller de står i det her vand, og så bliver det simpelthen bare skubbet hele
vejen ned i den her vandstrøm, ned i sådan lavahul, som er hernede. Og nede under det lavahul, så er der, hvis nu skal jeg lige prøve at se, hvordan jeg har bygget det på sådan. Ej, der er gået jo ild i min, min pumpkin farm. Åh nej, det er fordi, nogle gange så slår der lyn ned i det her, hvad hedder det, nether rack, eller hvad det hedder, det her røde sten her. Der slår lyn ned, og når der gør det, så går, hvad hedder det, ilden jo ligesom ikke ud. Så det er egentlig bare derfor, at der er ild nogle gange. Det er lidt dumt, at jeg så egentlig har bygget ud af det her. Men det er altså bare de blocks, som jeg lige havde flest af. Men ja, Iron Golems falder ned der. Der er lige to lag under det der lava der, så deres drops, de ligesom falder ned i hoppersne. Og så falder ironet simpelthen herned. Jeg har stået AFK i cirka 3 timer i alt i hvert fald. Det er det alt det iron, jeg har fået. Jeg har fået 1, 2, 3, 4, 5, 6, lidt over 6 stacks her. Her der er der 2,5 stack. Og jeg tror i alt, så er der, ja, der ved jeg ikke helt, 6,5 her. Lad os sige det. 6, 7, 8... Ja, det er i hvert fald 9 stacks, og så, ja, 9,5 stacks cirka har vi fået på 3 timer. Så det er rimelig godt, det er en rimelig god iron farm i hvert fald. Og hvis jeg bare står i FK sådan en nat eller sådan noget der, så har vi i hvert fald rigtig meget iron. Og hvis vi lige pludselig bare mangler iron, så har vi det i hvert fald. Vi løber i hvert fald ikke tør for iron, og det er det fede ved den her farm. Og det er simpelthen sådan, den fungerer, så har jeg bare lige lavet en lille sti op til det. Men det er i hvert fald sådan, den fungerer, det er sådan, jeg har sat den op. Og den fungerer mega godt, så det er mega nice. Det har jeg lavet, mens jeg var sådan off-cam i hvert fald. Så har vi altså også forbedret den her. XP farm, den er altså forbedret rimelig meget. Det har lige siddet med nogle timer i dag og i går. Og grund til, at jeg vil forbedre den, det var fordi, når vi løber herned, jeg ved faktisk ikke helt, om den virker lige nu. Kører den rundt, eller hvad gør den? Ja, den står stille. Og det er fordi, den fylder kaktus ud. Eller også så er den gået i stå. Det kan godt være, den er gået i stå. Lad os lige prøve at undersøge den. Jeg tror måske, den er gået i stå. Er der noget inde i den her? Jeg kan ikke åbne den. Oh, hvad sker der? Nå, det er dem, der kører. Åh, der er mega meget. Hvorfor går det ikke ned i... Hvorfor... Nå, den er stoppet der. Åh, det er et problem. Det skal vi lige have fikset. Jeg aner ikke lige, hvorfor den gør det. Okay, nu har jeg lige prøvet at sende den her minecart afsted igen. Og jeg ved ikke helt, om den kommer til at blive stuck. Dernede kommer den op. Hvem? Hvad? Nej, det gør den ikke. Okay, jeg tror, den kommer til at være stuck dernede. Men måden, jeg ligesom har lavet den om på, det er, at... okay, I kommer sikkert alle sammen til at sidde og tænke, hvorfor har du lavet den om, når den ikke fungerer? Det er altså en fejl, det her. Lad os lige prøve at se, hvor meget er der inde i den her. Den er... Okay, hvis vi tømmer den i hvert fald. Lad os lige gøre sådan der, og så kan vi lige tømme den der. Fordi når den her hopper her, den er tom. Det vil sige, når den er fyldt helt op, den her minecart her, så er det, at den kører afsted. Og så kommer den simpelthen op til et sted heroppe, hvor der ligesom er drop-off. Og nu kører den bare ned igen. Det er fordi, det ikke fungerer lige nu. Det der er super irriterende. Vi skal lige have få den til at fungere. Hvorfor er det, den ikke fungerer, Bennett? Jeg skal lige have nogle powered rails. Har jeg ikke lige sådan nogle, eller hvad? Dem er... Okay, de derinde. Okay, lad os lige prøve at sætte det op ordentligt. Fordi heroppe, der er det simpelthen sådan, at... Ja, I kan se det her. Og den burde meget gerne komme igen lige om lidt. Der kom den simpelthen. Prøv at se, så kører den bare ind. Og den stopper ikke op. Det der er super irriterende, det her. Hvorfor i alverden gør den ikke det? Jeg tror måske, at den skal... Ja, prøv at se, den stopper bare op. Det er da irriterende. Hvorfor i alverden gør det? Hvad hvis vi gør sådan der, og så smider en power rail mere på? Så burde den stoppe op. Det tror jeg, den gør. Stopper den op nu? Lad os prøve at se. Den stopper stadig ikke op. Det giver ingen mening, det her. Fordi prøv at se her. Der er simpelthen hop. Måske er hopperen fyldt. Vent lidt. Det kan måske være derfor. Prøv at se her. Jeg har simpelthen sat det op sådan, at... Kan jeg komme derop på nu? Nej, der har jeg jo lige været. Kan jeg ikke komme med? Jo, det må være dem her. Prøv at se her. Når der kommer noget ind i de her hoppers her. Se, der kommer noget ind der. Men den burde give et signal jo. Hvorfor giver den ikke noget signal ud i den? Det giver ikke nogen mening. Er det fordi, jeg skal højreklikke på den der? Det ved jeg ikke, om det er. Sådan der. Nu har jeg højreklikket på den. Der burde altså komme et signal ud til at der er noget ind i den hopper der. Men der kommer ikke noget signal. Det var da irriterende. Hvorfor i alverden gør der ikke det? Det var virkelig, virkelig mærkeligt. Men skal jeg måske have... Vent. Måske skal vi... Jeg har en anden idé. Jeg har en helt anden idé. Lad os lige prøve at gå herned og tage nogle comparators. Har jeg så nogen overhovedet? Det kan godt være, at jeg ikke har nogen af dem. Der var ikke nogen der. Okay, hvor i alverden har jeg comparators? Måske skal vi lave nogle comparators. Jeg har bare ikke rigtig noget stone, tror jeg. Vi skal lige... Jo, vi har noget stone der. Vent, ikke sådan der. Der, og vi skal bruge noget redstone torches, og vi skal bruge nogle... Har vi nogle quartz? Der var nogle quartz der. Lad os lige hurtigt lave en comparator. Så tror jeg måske, at jeg kan fikse det her meget hurtigt. Det er sådan, altså jeg kan godt lide sådan at nørde lidt med sådan noget her redstone her, off-cam og sådan noget der. Men nu prøver vi lige at prøve sådan, altså hvor vi lige fikser det her, mens vi optager sådan noget der. Lad os lige prøve at se. Vi skal have lavet... kan vi overhovedet det? Nej, det kan vi sådan set ikke. Så skal den der væk der. Vi skal have noget. Vi skal have nogle blocks. Det har vi fuldstændig glemt. Og så tror jeg faktisk, jeg sådan har den nogenlunde med, hvordan vi skal lave det her. Lad os lige få nogle blocks der. Og så lad os smutte op her. Og så får I lige en forklaring på, hvordan det er, det kommer til at virke. Fordi prøv at se. Lige nu, så skal vi have en... Den der skal lige være en blok. Vi skal lave et præcis samme setup her. Der kommer til at være en comparator, der detekter, om der er noget inde i de her hoppers her. Der var noget inde i hopperen der. Hvorfor lavede den ikke et signal? Det var mega mærkeligt.
det. Vi fjerner det. Der er selvfølgelig en piston der. Det er et problem. Kan vi flytte den over på den anden side? Det kan vi heller ikke. Hvordan gør vi så lige det her? Hvordan i alverden skal jeg få en piston ned der? Vi kunne selvfølgelig gøre det oppefra. Vi kan få den piston ned oppefra. Lad os lige tage den piston, og lad os gøre... vi skal også fjerne den her. Den skal ned oppefra i stedet for. Så det vil sige, at pistonen skal være her, tror jeg. Hov, se, nu kørte de... Nej, det gjorde de ikke engang. Hvad var det, der reagerede der? Den der, den skal være der. For så kører den ned til der. Okay, det er rigtig godt. Sådan der, og så skal der bare lige et signal op her. Det kommer herfra. Der. Tror jeg. Det håber jeg. Det burde meget gerne virke, det der. Og så gør det altså sådan, at vi kan sætte en blok. Det er, nej, der skal ikke være en blok. Det skal der ikke. Jo, det kan der godt. Whatever. Vi prøver i hvert fald, og så må vi se, om det virker. Den skal være der. En redstone-signal der. Og så burde det simpelthen virke, det her. Kom nu. Please sig, det virker. Nu skal vi bare se. Hvis den der den kommer nu, så burde det meget gerne virke. Lad os prøve at se. Nu kommer den. Og den slukker ikke. Hvorfor i alverden slukker den ikke? Den der, hvad skal den gøre? Den skal power den her, som power den her. Men den detekter slet ikke, der kommer noget ned i... Nå, vent. Det er fordi, at den bliver, at hvad hedder det, kaktuserne, de bliver trukket så hurtigt ud, tror jeg. Er det ikke derfor, at den her fyldt? Hvis vi lige fylder den op, så skal vi lige hurtigt prøve at teste det. Fordi jeg er ret sikker på, det derfor. Men jeg ved det ikke helt. Har vi noget mere kaktus? Det er da godt nok lidt besværligt. Så er det i hvert fald nogle fejl med nogle tics, som vi skal ind og lave om på. Det bliver rigtig besværligt, det her. Det gør det virkelig. Det bliver lidt noget, noget bøvl. Det kan jeg godt lige se. Okay, det ved jeg ikke, om vi behøver at bøvle med nu, fordi det bliver virkelig noget bøvl. Der er i hvert fald noget med noget tick speed, som vi skal arbejde på. Måske skal vi... Hvad hvis vi låser hopperen? Hvis vi låser hopperen, imens den er tændt, den der, så vil det være... Men det er også bare... Den er slukket! Wow! Okay, den er slukket nu. Det er rigtig godt. Men hvorfor tændte den lige hurtigt der? Det ved jeg ikke lige, hvorfor den gjorde. Men prøv at høre, den er slukket nu. Og lige så snart, at den her test, den ligesom er tom, så er det, at testen, den kører ned igen. Og jeg ved ikke lige, hvorfor den slukkede, men den tænder sådan mærkeligt og sådan noget. Men den står også i midten nu. Så det, jeg tror, det er sådan heldigt. Men, ja, yeah, I don't know. Måske, hvis vi... Hvad hvis vi kører den sådan helt hen og bare... Nej, jeg ved det simpelthen ikke. De begge to skal jo være slukket for at... Den kan ikke. Altså begge torches skal være slukket. Så det vil sige, der skal være noget inde i begge af dem her, for at den ikke tænder. Og det er jo bare dumt. Det er jo rigtig dumt. Så hvad hvis vi... så længe der bare kommer et signal. Okay, hvis vi laver sådan, at der kommer... den der torch der, den skal bare blive ramt på en eller anden måde. Så hvis vi får... Nu skal jeg se. Det er meget nørdet det her. Det ved jeg godt. Det er et kæmpe redstone-afsnit det her. Men jeg tror simpelthen, at vi skal bruge en repeater og noget redstone. Det har vi. Og så hvis vi sætter den herovre... den kommer så ikke til at gå ind. Men det er også fint nok, hvis der bare er en af dem, som ikke gør det. Hvis vi sætter en masse af sådan nogle her hele vejen hen. Der. Og kan vi fjerne det der? Det kan vi godt. Sådan der, væk med det her. Så tror jeg faktisk, at det vil være en løsning. Så skal vi bare have en masse comparators, hvilket jeg ikke har. Hvor var det vores comparators, de landte hen? Der er noget inde i dem her. Det er der simpelthen. Og jeg aner ikke, der er noget inde i den. Hvor i alverden? Havde vi ikke lige smadret en comparator? Jeg er ret sikker på, at vi lige har smadret en comparator. Ligger den under den der? Det gør den måske. Jeg hopper lige ned og tjekker under den her. Nej, der er den heller ikke. Hvor i alverden er den? Jeg skal lige have fundet nogle flere comparators, tænker jeg. Okay, nu håber jeg på, at det her det kommer til at virke. Men jeg sætter simpelthen bare nogle comparators hele vejen hen sådan her. Og så laver vi et redstone-signal. Fordi så længe der bare er en af dem her, som der har en kaktus i, så burde det simpelthen stoppe hele minecarten. Og jeg egentlig bare få den til at stoppe. Så jeg tror, at... Vent, den kommer ikke til at gå i gang igen, gør den? Det ved jeg faktisk ikke, om den gør. Jeg tror lidt, det bliver et problem lige meget, hvordan man vender og drejer den her. Men sådan her burde den meget gerne fungere. Og så gør vi sådan her hele vejen hen. Der kommer til at være redstone. Og så tror jeg lige, vi kan lave en test, hvis vi lige fjerner alt det her fra minecarten her. Og sådan der. Kør den videre. Vent. Okay, den er tom nu. Men der er nok mere inde i de her hoppers her, som gør, at den ikke kører. Åh, der kører den. Den tændte lige hurtigt, men jeg ved ikke, om den... om det virker det her. Det aner jeg simpelthen ikke. Den er tændt. Så den burde... Nå, det giver jo ikke et særligt stærkt signal. Hov. Vent. Den slukker simpelthen, når den er tændt. Så når der er noget inde i sig... Nå, vent. Dem her, de kan ikke detekte det, tror jeg. Det tror jeg simpelthen ikke, de kan. Jeg er lidt i tvivl om det, fordi den giver ikke et særligt stærkt signal, den her. Det skal måske gøres på en lidt bedre måde. Jeg tror, der skal være repeaters udfald. Dem her. Det bliver et svært setup, det her. Det gør det... kører den? Nej, den kører ikke. Okay, jeg tror lige, vi afventer og ser, om den kommer til at køre nogensinde. Vi kan selvfølgelig også bare lige hurtigt teste ved at fjerne den her torch og se, om den kører. Den kører ikke. Nej, den skal ikke fjernes. Det er den der skal fjernes. Kører den? Den kører ikke. Prøv at se. Okay, railsene, de er powered nu.
Så hvorfor er det, at den ikke kører? Det var da mærkeligt egentlig. Det er måske, fordi den ikke rigtig får et skub for noget. Okay, det er et problem det her. Det er et rigtig stort problem. Jeg tror, vi laver et helt andet setup, end det, som vi har her. 2 sekunder. Okay, allesammen. Jeg tror, jeg har lavet et setup, som virker til det, som det skal. Altså, det, som jeg har lavet om, det er, at jeg har lavet jeg har faktisk lavet en etage mere, fordi jeg har lavet en hopper herover, som i stedet for, at den her, den trækker den ned, så er det, at... Nej, vent. Kommer det her til at virke? Fordi den her, den trækker jo stadigvæk ned fra den her... Men den her, den sender også ned. Jeg aner ikke, om det kommer til at virke. Men nu må vi prøve at se. Hvis jeg nu for eksempel sætter... Vi skal lige op. På en eller anden måde kan jeg komme op. Vi sætter lige den her. Åh, nej. Der er redstone der. Hvorfor er der redstone der? Det behøver der ikke at være. Der behøver ikke være noget redstone her. Det er en fejl. Vi fjerner lige det. Vi kan godt lige have et lille lag, som vi kan stå på. Men redstone, det behøver ikke at være der. Sådan der. Vi hoppede op. Der er simpelthen katte over det hele. Det er altså på grund af den der iron golem, som spawner der. Vi skal altså have sat slaps over det hele, fordi de er super irriterende, at de spawner der. Men jeg tror, hvis vi sætter en sådan en der, så løber den hele vejen. Eller den løber ikke. Den ruller, ikke? Så ruller den hele vejen ned. Samler nogle kaktus op dernede. Og lad os prøve at se, samler den op. Den samler simpelthen op dernede. Det er meget godt. Og hvor meget er der i dem her? Den er simpelthen fyldt sådan lidt. Lad os egentlig bare lige prøve at fylde den der lidt op. Sådan der. Og hvis den her den er tom lige pludselig, så er det, at den ruller. Og jeg tror ikke, nej, jeg nåede ikke lige at fylde alt det kaktus ind. Den ruller simpelthen. Der er en masse kaktus ind i. Og jeg håber ikke, den ruller tilbage. Den er ikke rullet tilbage nu. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Katten er, de løber bare rundt ved det der redstone der. Og står den hernede? Den står der simpelthen. Og den fylder i. Det virker. Vent. Okay, og hvis den her den så er tom nu. Lad os prøve at tømme den. Kør den? Kør. Hallo? Den burde køre. Den, der er ikke noget der inde i. Den burde... Nå, vent. Sådan der. Perfekt. Og så er den simpelthen tændt nu. Men jeg tror, den slukker, når der så kommer nogle nye kaktusser dernede i. Nu håber jeg lidt på, at den slukker, fordi lige nu så har jeg bare testet den, hvor at den selvfølgelig ikke slukker. Og jeg ved ikke, om det har noget med delayet at gøre, men den burde komme der. Og den slukker ikke. Det er simpelthen, fordi den trækker det ud. Hvad hvis jeg fjerner den her? Så burde det meget gerne virke. Prøv at se, fordi den der hopper der, den betyder bare det hele, gør den, ikke? Det betyder bare det hele. Den hopper der trækker den ud, det går hurtigere, end når en hopper skal sende ting ud. Og det er rigtig svært at forklare, men det er simpelthen den hopper der skyld. Så hvis jeg nu har en kiste her i stedet for, og... Ej, så kræver det, at den kommer et lag mere op. Åh, hvor irriterende. Det var da godt nok irriterende. Der skal simpelthen være en kiste i midten af det der. Det var da mega, prøv at se. Altså, jeg sætter den lige der, ikke? Fjerner lige den der. Og så kan I simpelthen se det. Der skal være en kiste, som ikke trækker. Fordi en hopper, den trækker ting ud. En kiste, den den tager bare imod ting. Så hvis vi bare lige sætter en kiste. Vi har faktisk en kiste. Nå nej, det er for den der. Okay, jeg tror lige, jeg sætter en kiste. Vi laver lige en kiste, og så burde det meget gerne virke. Så måden, jeg vil lave det på, det er, at jeg sætter en chest der, så sætter vi en hopper ovenpå. Fordi så i stedet for at trække den her, altså lad os lege det her, det er en hopper, den trækker jo ting ud. Og når det er en kiste, så trækker den ikke. Den kan kun sende, og det vil altså sige, at det går langsommere, fordi at sende, det går langsommere end at trække. Og det vil altså sige, at hvis jeg så sætter en comparator der, vi sætter en blok der, vi sætter en redstone torch der, vi sætter en blok der, sætter redstone ovenpå der og en blok der, så burde det simpelthen virke. Jeg tror virkelig, at det her det var last step for at få det her til at fungere. Nu skal vi bare lige have en vej, der kører op, så det vil sige, at vi skal have en sådan en power rail der, vi skal have... hvordan gør vi lige det her? Der skal være en... Nå ja, vi skal have... vil det her virke? Hvis vi sætter en... Vil den påvirke den her? Nej vel? Det tror jeg ikke, den vil. Sådan der. Godt, så er det simpelthen poweret, det der, de rails der. Og så skal vi have nogle flere power rails. Der skal lige være en, der stopper. Så ja, vi har sådan en normal en. Og så der og der. Og så kører den simpelthen bare. Nu burde det simpelthen fungere det her, fordi ellers så bliver jeg rigtig ked af det. Lad os prøve at se, om det fungerer. Vi håber virkelig på, at det her det fungerer nu. Den går ned og henter kaktus nu. Den tager lige lidt tid, tror jeg. Og så vender den simpelthen tilbage lige om lidt. Og får kaktusen og sender ned i det her system, som så bliver sendt ud som... hvad er det der er dernede? Nå, det er selvfølgelig minecarten. Vi kan se minecarten, når den kommer dernede. Er den kommet endnu? Nej, den er ikke kommet endnu. Vi venter simpelthen bare på den minecart der. Der kan ikke være så meget. Altså, så god er min kaktusvarm heller ikke. Det ved jeg i hvert fald, den ikke er. Lad os prøve at se, om den kommer. Den burde komme lige om lidt. Altså, den kan komme når som helst nu. Vi har selvfølgelig også løbet lidt rundt. Det kan måske være, fordi der er kommet lidt kaktus alligevel. Jeg aner ikke lige, hvor meget kaktus der er. Den kan være her når som helst lidt. Altså, jeg aner ikke, hvor god den her kaktusfarm er. Kommer den, eller hvad? Hallo? Minecart? Jeg løber ned og tjekker, og jeg ved bare, at lige så snart jeg løber ned og tjekker, så er det, at den kommer op. Okay, der kommer den simpelthen, og så kommer jeg til at sende den tilbage. Ups, sådan der. Op med dig. Bum, der kommer masser af kaktus. Jeg ved, at den er fyldt op, fordi det tog lang tid for den at fylde op. Og stopper den. Den er stoppet. Den er simpelthen stoppet. Og hvor meget kaktus er der i?
Der er sindssygt meget kaktus i. Hvis jeg lige fylder hele den her op her, sådan der, så er der simpelthen ikke plads til, at det kan komme. Prøv at den skal sende alt det her ud. Lad os bare lige gøre sådan der, bare lige for at tjekke. Og den er tømt. Lige snart den er tømt, så skal den køre. Jeg håber på, at den kommer til at fungere. Kør! Den kører ikke. Hvorfor kører den ikke? Den her, den er stadig fyldt. Det er derfor. Den kører først, når hopperen også er tømt. Det er derfor. Det er fordi, den selvfølgelig ikke kan måle på minecarten. Den kører først, når hopperen er tømt. Og... ja tak, den kører simpelthen. Okay, alt virker simpelthen, som det skal. Det er perfekt, det her. Det er, det er jo fantastisk. Altså, følelsen af, at det hele det bare fungerer, som det skal, det er jo fantastisk, det her. Nu burde den komme op igen lige om lidt, når den lige har fået en masse kaktus. Lad os se, om det fungerer. Den kommer der, og der, hvor meget kaktus er der i der? Der er 15,9. Den fylder det ned i systemet. Lige snart det er fyldt ned i systemet, så burde det meget gerne fungere. Så burde den køre op, bum, og så skal den lige reagere. Ja tak, sådan der. Okay, det her system her, det er jo for lækkert simpelthen. Og den fylder ud til det hele. Den mangler lige dem der, fordi at der kommer sådan noget her ned i, fordi vi ligesom har lavet rundt med noget redstone, ikke? Og det var ikke helt meningen, at det her det skulle fyldes ned i. Så det skal vi lige have fjernet. Men ellers så fungerer hele XP-farmen simpelthen. Prøv at se. Det er for sindssygt. Lad os lige prøve at se, hvor meget XP den giver. Det, altså nu har vi løbet rundt her i hvert fald i en halv time. Og jeg ved også, at jeg har stået lidt af FK. Så lad os prøve at se, hvor meget XP den giver. Nu skal vi prøve at tage... hov. Der mangler lige noget kaktus ned i den. Kan der lige komme noget kaktus ned i den? Det må der meget gerne. Sådan der. Vi fylder det bare lige selv manuelt på. Lad os prøve at se. Vi er level 7 lige nu. Der er i hvert fald level 22. Der er level 30. Der er... oh my god. Wow. Okay, den vender vi lige med, for den har vi lige fyldt. Wow, var det sindssygt. Wow. Okay, er det den der? Nej, det var ikke den. Det er den her, tror jeg. Nej, jeg ved det ikke. Det kan godt være, det var den der, vi lige har taget. I hvert fald level 46 er vi kommet i. Ja, vi er level 46. Hvor er det sindssygt. Hvor er det mega, mega sindssygt. Den her, den er fyldt op, og det er fordi, jeg har faktisk lavet et system, og det har jeg ikke vist jer. Men jeg har lavet et system herinde, som er en skraldespand. Og hver gang, at der er fyldt op i den kiste der, hvor alle farverne er, fordi jeg vil gerne have lidt farve, ikke? Men lige snart den er fyldt op, så er det, at tingene bliver kørt ind i en dropper. Og de ting, der er inde i dropperen her, det reagerer den her comparator på. Den laver et redstone-signal med det her redstone-signal, som kører ind i comparatoren igen. Hver gang den er fyldt op, så bliver det simpelthen bare skudt direkte ned i noget lava, som der er under den her. Det kan jeg ikke rigtig vise på nogen måde, tror jeg. Jo, jeg tror lige, jeg kan vise det, hvis jeg gør sådan der. Ja, I kan se lavaen derinde bagved. Det bliver bare skudt direkte ned i lava. Så hver gang der er overflow, så bliver det bare skudt ind i lava, og det er mega smart. Altså, nu virker hele den her XP-farm her. Det er for sindssygt. Den fylder godt nok lidt mere, end hvad den gjorde i starten, men det er mega, mega nice. Okay, det jeg lige gør nu, det er, at jeg lige fylder den her platform ud, fordi jeg hader simpelthen de her iron golems, som spawner det forkerte sted. De skal over i min iron farm. Vi gider ikke have dem her, og nu dør jeg sikkert. Nu dør jeg. Jeg skal ikke dø med de her levels her. Vi skal lige hurtigt have healing igen, for altså, de har så mange liv, de her iron golems. Det er super irriterende. Men vi skal lige have nakket dem, så skal vi lige have sat slabs, sådan så de ikke spawner der. Okay, vi er døde. Ej, nederen mand. Nå, vi skal lige slash back, og så prøver vi lige hurtigt at overleve det her. Okay, vi fik den. Ej, hvad er det irriterende. Vi har lige fået sådan 50 levels eller sådan noget der, og så dør vi bare og mister det hele. Altså, alle vores levels. Det var super irriterende. Men vi skal i hvert fald have sat slaps herop. Og netop derfor, fordi jeg hader simpelthen at dø til det der. Det er netop derfor, at vi skal have sat slaps heroppe. Så vi sætter lige slaps over det hele. Jeg tror faktisk ikke, vi har nok. Vi skal lige have skaffet flere. Og så vender jeg tilbage lige snart, jeg har gjort det. I sidste afsnit er jeg ret sikker på, at vi byggede den her villager breed. Bah! Hvordan kan de spawne derinde? Ej, nu er det simpelthen nok. Hvordan kan... det er simpelthen løgn. Hvorfor spawner der en vild eller en... Ej, hvor er det nederen. Okay, der skal være lidt højere til, eller lidt lavere til loftet, tror jeg. Vi skal have slabs som loft herinde. Fordi jeg tror kun, de kan spawne på 3 bloks højde. Men hvis det er 2,5, så tror jeg ikke, de kan spawne. Så vi skal simpelthen have sat slabs op i loftet også. Og vi skal også have nakket ham der uden at dø. Så det bliver lidt nederen. Vi døde. Fedt. Så har vi simpelthen sat slabs op i loftet. Og nu håber jeg virkelig ikke, at de her iron golems, de spawner heroppe. Fordi de er super irriterende. Nu har jeg simpelthen fået fjernet sådan, så de kan spawne. De burde ikke kunne spawne i hvert fald. Det eneste sted, hvor de kan spawne, det er simpelthen heroppe i min iron farm. Og den burde altså også være mere efficient nu hvor der ikke kan spawne iron golems derovre. Det håber jeg lidt på i hvert fald. Men det var simpelthen de projekter, som vi havde her i farming-området. Hvad mener den? Hvad mener den? Ej. Skal vi også have fjernet det? Yes, sådan der. Så er der blevet sat slaps der. Jeg håber ikke, de kan spawne hernede. Det vil være rigtig, rigtig irriterende. Men drenge og piger, jeg vil simpelthen sige tusind tak, fordi I har set med på den her video her Info Mega. Hvis I godt kunne lide, når vi gerne vil se flere afsnit Info Mega. Jeg tænker, i næste afsnit, vi har faktisk en tavle herover, vi kan tage et kig på. Men i næste afsnit skal vi altså tage et kig på en af dem her. Hvad laver I, gutter? En her. Oh my god. Sindssygt. Prøv at høre, de er alle sammen klædt ud. Det er for sindssygt. Vi skal til at lave noget rimelig vildt, og det kommer ind på Alexanders kanal meget snart, så det kan I glæde jer til. Men subscribe og like. Ja, subscribe og like. Det er meget vigtigt.
skynd jer lige at gøre det i hvert fald. Det her er i hvert fald de ting, som vi skal tage et kig på i næste afsnit, tænker jeg. En af dem her, I kan forresten skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes, vi skal lave i næste afsnit. Altså enten så er det udvidet kaktusfarmen, det er sådan lidt kedeligt at bruge det hele afsnit på det, ikke? Men det kan vi enten, så kan vi også lave villager trading område, det kunne faktisk være griner nok. Så kan vi lave en guldfarm, eller vi kan bygge vulkanbasen indenfor eller udenfor. Jeg tænker, de her to, det er sådan i et afsnit. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad I gerne vil se i næste afsnit. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej hej! We'll be right back.